kommer 10 minutter for sent igen. Læren skælder ud, men at høre på ham, det vil hun heller nu. Så hun har ventet på timen, den startede, så hun kunne snige sig ind, uden at de parrede. Og slippe for at høre dem gøre nar. Hun holder sig væk, det er hendes forsvar. For hendes tøj er ikke nyt og ikke smart. Hendes hår sidder helt forkert, det er ikke rart. Men der er ikke råd til de rigtige mærker i hendes mors pung, og det bliver svagere. Dag for dag er holdt til drillerierne. Tror på hun ikke er noget værd, fordi de siger det. Og nu sidder jeg på gangen helt alene igen. Så lidt at det er sjovt, åbenbart for de griner hen. Og hun får ikke lov til at vise at hun indeholder mere end det der er udenpå og alt det de ser. Her er den stille pige og hendes lektier. For dem er der altid tjek på, for ellers så bryder helvede løs når hun kommer hjem. Hun magter ikke at skændes, nej ikke igen. Og ingen lytter til hende, ingen tager hende med udenfor, alene med elendighed. Men hun håber at det en dag bliver hendes tur til at være på indersiden af deres mur. Og nu sidder jeg på gangen helt alene igen. Nogen lægger mærke til det. Hvis ikke jeg tager hendes hånd og gør noget ved det. Hvis ikke jeg rækker ud med den her sang, fryser hun til is alene på en gang. Så jeg siger, du er ikke alene. Jeg har set det. Du er ikke alene.